God aften, mine dejlige små CT'ere. Jeg kunne desværre ikke komme med på familiesommerhusturen i denne omgang. I ved, hvordan det er med eksamensperiode, læseferie osv. osv. Jeg har sendt jer nogle popcorn og nogle stearinlys. Og maleriet, vi fik malet, dengang I var nede og besøge mig, da jeg var udsendt for Læger med Grænser. Jeg håber, det kan sætte stemningen lidt. Uden yderligere dillerdaller, så vil jeg fortælle jer min yndlingshistorie fra H.C. Andersens eventyrsamling. Historien om den gamle mand, der dør. Hvem er du? Døden. Døden? Yes sir, døden. Men mere interessant, hvem er du? Rent formelt, jeg skal bare lige være sikker på, at jeg har fat i den rette gut. Jeg er Oliver. En nørdet typen D&D og Magic-spiller, i hvert fald i mine unge dage. Jeg er også lidt af en digter og en poetry slammer. Og lidt af en festabe og bajerhakker. Men hvorfor snakker vi om det her? Er jeg død? Nej, du er ikke død. Teknisk set har du aldrig levet. Holy shit! Ja, holy shit, hva? Men vi har ikke tid til den der slags filosofiske pjat. Vi har en stram tidsplan. Har vi det? Ja, det har vi. Vi to skal nemlig sammen finde svaret på det ultimative spørgsmål. Vil du gemme eller annullere? Hvad betyder det? Dit liv indtil videre har været et testrun, som man siger. En forsmag på, hvordan dit liv kunne se ud, hvis du vælger at gemme. Hvis du vælger derimod at annullere, så skipper vi hele dit liv. Og du kommer direkte i himlen. Ret lukrativt, hvis du spørger mig. Damn. Jeg kan bare skippe hele mit liv. Ja, det er ikke noget nemt valg. Det er derfor, at jeg er her. Jeg kommer til at guide dig gennem dine minder. Og så kan vi sammen kigge på, hvad du har gjort af gode og dårlige gerninger. Og vurdere, hvorvidt at din eksistens burde finde sted. Okay. Så lad os gøre det. Fedt, lad os komme i gang. Lad os starte med nogle af de dårlige minder. The fuck? Du milde Moses! Det er intelligent liv! Det er det sørme også. Vi må hellere sætte os ned og debattere og finde ud af, hvordan vi skal lave første kontakt. Jeg ved, hvad vi gør. Vi tager hazmat-dragter på. Og så bruger vi skrumpepistolen, skrumper os ned til 5 nanometer størrelse, og så besøger vi dem. Hvorfor stopper du mig fra at dræbe mugfolkene? Jeg vil jo bare gerne skubbe dem ned i det mistænkeligt telefonende sæbevand. Men det må du altså ikke! De er bevidste, og de har følelser. De er lige så meget livsværdi som os. De har ikke nogen livsværdi. Det er mugfolk. Det er legit mug. Afsky, du er altså overhovedet ikke med i den her samtale. Og det er ikke mugfolk, det er folk af mug. Hold jeres kæft! Nu kan det simpelthen være slugt den støvsuger! Nu tager jeg over. Og nu gør vi det på min måde. Vi tager skrummepistolen, og så tager vi ned og besøger dem. Nej, Dungeons and Dragons Brainrot, bliv hvor er. Du gør ikke noget. Min level 3 fiskebart laver et karisma-check. Så rammer den kommet.
Ja, det var jo en mindre heldig hændelse, at du kom til at udslette en hel civilisation af intelligente væsener. Det var jo bare mugfolk. Folk af mug, undskyld mig, men fint nok, det er jo også din vurdering af hændelserne, som der betyder noget for dit valg. Kan vi ikke kigge på nogle af de gode ting, jeg har gjort nu? Som da jeg reddede de brune bævere. Da de var ved at uddø, så lavede jeg jo digte om dem til slam poetry. For at raise awareness. Brune bævere, en uddøende race. Aldrig mere vil vi kunne høre deres lille pelsdyrsfrase. I stedet nu kun den stød skrig. Etnisk udrensning, uetisk udryddelse af en uddøende race, hverken kodylt eller særlig knæhøj karse. Vær sød at tilgive, at jeg ikke kan gøre mere end at køre den her komiske frase. Undskyld, min lodne lille ven, at jeg ikke har givet dig mere igen, i stedet bare stjålet dine jobs. Frataget dig mulighed for at tjene bobs, for at være en bæver uden mulighed for at bygge dæmninger. Uden mulighed for at bygge dæmninger, intet arbejde, uden arbejde, ingen indkomst, uden indkomst, ingen mad på bordet. Baby bæver bliver bragt til verden uden lugtende for at lugte. Mærke smerten, vende langsom. Sultedød. Og de fleste kigger bort fra deres nød. Men nej, ikke jeg. For dem vil jeg aldrig give op. For dem vil jeg igen og igen placere mig selv på denne scenetop. For at andre med til Wyoming at lock. En transkontinental rejse blev til en tankeinducerende transmental rejse. Og på endestationen står det nye mig, bæverdreng fra Wyoming. Du reddede ikke bæverne. Du gjorde faktisk ingen forskel i det store billede. De uddøde alligevel. Det er tanken, der tæller. Sure. Hvad med den gang, hvor jeg trøstede den triste rusling? Hej, Tutor. Det er fordi, at mit yndlings-ismejeri, det er gået i kage, og min pinkel har lagt for længe i lære. Jeg kan ikke længere huske, hvad jeg sagde, så jeg ved ikke, hvad stakkels lille mig skal gøre nu. Jeg tænkte på, om jeg kunne spørge dig lidt til råds. Jo, selvfølgelig da, min rusling. Kom her, sæt dig og fortæl. Okay. Må jeg sidde alene med det? Må jeg snakke med ingen om det? Må jeg græde mig selv i søvn? Må jeg droppe ud omkring det? Må jeg være deprimeret og gå med selvmordstanker? Må jeg miste modet fuldstændig og hoppe ud fra dukken? Nej, det må du ikke. Fy, skal man ej, rus, slem med rus, nej, næk, slut, slem, rus, forbudt. Men hvad må jeg så? Må jeg gå til dig med det? Må jeg snakke med dig om det? Må jeg altid skrive til dig? Må jeg altid få din støtte? Må jeg få et kram og et stort kys og et opmuntrende råb på vejen? Må jeg være under din vinge og få al den hjælp, jeg har brug for? Ja, det må du gerne. Næste fin rus, ja, meget det bliver stort rus, klap, rus, fin, flot, det var godt. Nå, det må jeg godt. Tusind tak, Tudor. Hør her, min lille rusling, det er det her, vi gør. Vi finder et nyt ismejeri, der skal nok være noget, du kan lide. Det gør så ondt i mit hjerte at høre din jammer, så jeg lover at hjælpe dig med at finde noget gelati chokolade, is med tilbud til 25 kroner, der rammer. Og jeg er meget ked af at høre omkring din pickles, så det er også meget nærligt, at du har så pickles med på hyldetur, men det er okay, fordi jeg har kørekort, så vi kører bare ud og henter nogle nye nemt, også selvom vi er på hyldetur. Ikke også? Og det er okay, jeg kan huske, hvad man sagde, for det prøvede jeg faktisk en gang, hvor jeg havde fået lidt for mange Aperol Spritz, og ikke længere kunne finde ud af at udtale det korrekt. Jeg sagde til bartenderen: Cool, Fritz! Tak du! Har du nogle bits? Nej, jeg sælger ikke bits. Det her det er et værksted. Det er ikke et værksted. Kan de rulle splits? Vi kan ikke rulle splits, nej. Aiolits! Vi sælger ikke aioli. Ikke aioli! Har det gode tits? Tag et glas vand og tag hjem.
Vi kan ikke have dig til at rende rundt her og kommentere på folks tits. Er der en moral til den her historie? Nej, men jeg føler måske, at jeg bliver nødt til at nævne det af grunden, som der er brugbare i fortiden, når jeg skal søge ind som tutor. Men det giver ikke nogen mening. Nej, det gør det ikke. Okay, ja, dengang gjorde du rent faktisk en forskel også til det gode. Jeg har også gjort en forskel for andre på andre tidspunkter. Kan du huske Silja, dengang mig og hende skulle til Mars? Oliver, kan vi ikke pause vores astronauttræning? Jeg har noget, vi vil til at snakke om. Jo, selvfølgelig Silja. Alt for dig. Kom, vi løber herover på bænken og snakker om det. Oliver, det er fordi, jeg er simpelthen ikke sikker på, om jeg tør tage rejsen til Mars. Silja, jeg forstår godt, at du er bange. Det er okay. Det er menneskeligt. Som Atlas bærer vi verden på vores ryg, dømt til ansvar. Og nogle gange så kan det føles som om, at vores ryg begynder at give efter. Og det er der frygten kommer fra, fordi som Kant sagde, så har vi alle. Det kommer ikke til at ske det her, Oliver. Vi har en stram tidsplan, og jeg gider ikke sidde igennem den her tale. Jeg redigerer lige lidt i det for at gøre det nemmere at sluge. Jeg tror, du er bange for at fejle, fordi det så falder menneskehedens destruktion. Den siger, du er ikke bange for at fejle, du er bange for at lykkes. Fordi jeg selv så mange som dig, vi kan ud af noget så stort. Hvad? Så noget så stort, som er i første så reducerer vi så ikke alle vores største idol til. Alle vores menneskers største bedrifter til. Alle inden for kunst, sidste for skubbe med kampsting og det bjerg. Men siger, det er okay at være mangelfuld. Jeg er ingen af perfekte, og det er det, der gør smukke. Vi er alle forud for pludselig, mens kærtegn strøg for forskellige baner under skæbnen hver os. Så hvad med at gøre nu? Vi vil med, og altså netop fordi du er ikke perfekt. Hver gang vi mennesker, du har nye ting, hver gang vi glæde, kærlighed, vi betrosser over komplethed til mere. Noget perfekt kan være definition af mere. Og det er derfor, du skal have billedet ikke perfekt som selv, fordi at udvise er vi i vores perfekthed, vi viser ham. Nietzsche tog fejl, vi har ikke blot vi er nødt til Gud. Kun skæmmelsen fik vi korn i dommen, den i os. Og siger, det korn stiger. Vi er skyldige i verden, hver gang vi tager del i autentiske valg, så er det dommen. Så mist ikke modet nu. Tag til Mars med mig. Tak, Oliver. Jeg er blevet overbevist. Du er så betryggende. Du ville være en god tutor. Ja, der gjorde du faktisk også en rigtig stor forskel for Silja. Hun endte med at blive en lykkelig, verdensberømt astronaut. Ja, det var godt klaret af mig. Ja, og det var også godt klaret af Silja. Vi mangler lige et spørgsmål mere. Control, Alt eller Delete? Hvordan er det relevant? Ja, standardprocedure. Okay, bare tjek mit keyboard. Ja, så lad os da få taget et kig på det keyboard. Yes, lad os se der. Vi har delete, yes, alt, yes, control, holy shit, man. Du er vist en kontroldreng hele vejen hen, var. Nå, tilbage til hvor vi kom fra. Apropos tilbage, hvor vi kom fra, så kan jeg se, at vi er ved at løbe tør for tid. Det var godt nok ærgerligt, at den superkop, du var at skærpe kravene til tutoransøgninger. Imagine, hvis du kunne forlænge tidsgrænsen, altså slække kravene, så du kunne nå at have mere med i den ansøgning. Du behøver ikke hælde salt i sår. Yes, så for at opsummere, nu hvor vi skal til at nå en konklusion. Du lagde en hel civilisation øde, men du gjorde en stor forskel for nogle få mennesker, specifikt Silja og nogle af dine russere. Du spurgte tidligere, hvem jeg var. Jeg tager svaret tilbage. Jeg er ikke en nørdet type, en gamer eller en biohacker. Jeg er en udadvendt, åben og venlig person, der elsker at gøre en forskel for andre. Jeg er en motivator, en kommunikator, en samarbejder. Jeg er ekstrovert, fuldt med energi og altid med på den værste. Jeg er kreativ og kunstnerisk, og jeg er altid i godt humør. Jeg er typen, der overnatter til festen, ikke fordi jeg har svært ved at komme hjem, men fordi at jeg elsker den sene nats hygge og får hjælp med at gøre rent dagen efter. Det er den type person, jeg er. Det er derfor, jeg vil være en god tutor. Ikke bare fordi jeg er så karismatisk og hyggelig at være sammen med. Det er der så mange folk, der er. Men fordi jeg altid vil gøre det ekstra, der skal til, for at gøre en forskel for andre. Stå op med tømmermænd for at gøre rent. Køre en omvej, for at min ven ikke behøver at tage bussen. Eller bruge en halv time på at gennemgå en opgave til holdundervisning, for at min læsemarker ikke behøver at sidde og koge ned over den alene. Det er derfor, jeg vælger at gemme. Fordi jeg vil hjælpe og være en del af andres menneskers liv. Det er lige meget, hvor mange civilisationer jeg ødelægger i processen. Dit monster. Det er dog det, jeg godt kan lide ved dig, Oliver. Du vælger altid at gemme. Og således sluttede historien om den gamle mand, der døde. Paradoksalt nok med, at han ikke dør, men bliver genfødt. Sjovt, var. Nå. Godnat, min dejlige CT'er. Drøm sødt. Jeg håber, I har en forrygende sommerhustur.